Unrival. Det her har nok været den nemmeste dag, når jeg er helt oppe i net, jeg nogensinde har været til. Ja. Jeg har ikke været utroligt træt noget tidspunkt. Problemet er, det rammer mig med Wallop. Sådan en Wallop, når jeg kommer hjem. Jeg kan ikke sove med hjem. Jeg kan ikke sove med hjem. Ja, nej. Jeg ligger med, ikke? Så det kan jeg bare dø. Altså. Jeg så ikke lidt træt. Så er det ikke